FCK og Audi har slået sig sammen om at lave en række unikke udfordringer. I andet afsnit ser vi på, hvad der sker, når vi sætter tre FCK-spillere til at parallelparkere på tid i Audis e-tron. Hvor skal den? Nu har bare set en sport. Gæt, hvem vinderen er, og få muligheden for at vinde 14 dage med din helt egen e-tron. Ja, det er helt genialt. Se med, når spillerne bliver udfordret i Audis Mobility Challenge.